Sig mig, har du nogensinde været hos tandlægen? Om jeg har været hos tandlægen, jo, det kan du tro. Hvis der er nogen, der har været hos tandlægen, så er der vel nok mig. Det var fordi, jeg havde tandpine. Det begyndte på en mandag. Man skal jo ellers aldrig begynde noget på en mandag, men jeg kunne ikke gøre for det. Det var en kindtand. En hul kindtand. En meget hul kindtand endda. Rørene var så lange, at jeg kunne mærke dem helt lige i Adamsævle. Hvad var det for en tand? Det var en kindtand, der sad fast. Det var ikke en af dem, der kan tages med støvsuger, om jeg har været hos tandlægen. Nå, jeg bandt altså en kaffedue om kuglen og satte dem ind i en sporvogn. Åh, hvor det gjorde ondt. I tanden altså. Det var ligesom at betænke sig, at der stod en mand og startede en 3-4 Ford-vogn i hovedet på mig. Åh, hvor i det. Ikke alene, fordi det gjorde ondt, men mest for det, at folk de sad og gloede sig medlidende på mig, om jeg har været hos tandlægen. Ha! Hvor folk de kan se kæde ud af, når de ser en, der er tandpine. Jeg havde nu en logisk mistanke om, at de alle sammen sad og fryse indvendigt. Åh, hvor det gjorde ondt. Gjorde det meget ondt? Så var der pludselig en lille pige, der begyndte at grine og pege fingre af mig, fordi jeg havde bind om hovedet. Så stod jeg og gik resten af vejen. Åh, hvor gjorde det ondt. Om jeg har været hos tandlægen. Der sad fem i venteværelse, også med bind om hovedet. De så ikke nær så glade ud som dem i sporvognen. Nå, ligesom jeg får sat mig ned i venteværelse, så hører vi et skrig inde fra den anden side. Sikkende skrig. Var det højt? Åh, det var ikke et af de her kogede, jublende skrig. Ja, det var nærmest et skrig, som fører tanken hen på rovmor og den slags. Når os fem, der sad i værelse og kiggede jo lidt på hinanden med et svagt smil, så gik den ene af dem igen. Jeg synes også, at det var ligesom det dulmede lidt i min tand. Men jeg holdt mig. Jeg blev siddende og læste din bog. Jeg kan tydeligt huske, det var en lægebog. Hvorfor det? Jo, den var indbundet. Om jeg har været tandlægen, jo, det kan du tro. Så kom hun ud, hende med skriget. Glad og fornøjet. Jeg har aldrig set nogen til så glad ud hos tandlægen. Så var der den næste tur. En høj, kraftig, flot fyr. Han lignede en ølkusk. Han talte sine penge, inden han gik derind. Jeg tænkte, at han skulle bedøves. For så man kan vel stole på noget menneske her på jorden. Lidt efter, så kom der igen en mægtig vrel derinde fra. Mage til det første, bare meget højere og hjerteligere. Så kom også han ud og grinede og sagde, at det var ingenting. Det var ikke værende en myggestik. Ja, folk, de er mærkværdige. Ja, det er der ret i. Når jeg lå, som jeg læste videre. Den næste, der skulle derind, det var en lille skikkelig mand. Han kunne godt se ud til at være præst eller sådan noget lignende, da han gik derind. Det var lidt, inden vi hørte noget. Det kan være, han skulle bedøves. Nu er der jo ikke noget så påbyggeligt, som at sidde og vente på et skrig, når man har tandpine der. Om jeg har været hos tandlægen, jo, det kan du tro. Nå, det var min kindtand. Den hamrede. Det bank i den, så jeg hver øjeblik troede, hele kernehuset skulle springe med knald. Bare man havde fået forlorene tænder fra lille. Jeg troede, du havde forlorene tænder. Så kom der endelig et vrel derinde fra. En mægtig hyl. Jeg har aldrig hørt noget lignende. Det var den lille skikkelige mand, der så så rar ud. Nej, hvor han skreg. Og så råbte han noget mere, som jeg ikke vil sige. Han var altså ikke præst alligevel. Det var forfærdeligt. Det lød, som alle møblerne væltede. De må have været en mægtig tand, den mand havde fået trukket ud. Lidt efter så kom der et hyl til. Meget værre end det første. Så bliver der helt stille. Var det så dig, der kom ind? Om jeg har været hos tandlægen? Jo, det kan du tro. Jeg kan tale mere om det. Et øjeblik efter kom tandlægen ud. Med et blåt øje. Så gik jeg. Og siden har jeg ikke været hos tandlægen.